Tak fordi du er, som du er, Nico. Det er den fedeste skole, jeg har gået på. Der er ikke noget der. Det er helt sikkert. Det er en velfortjent sejr. Uden tvivl. Du er grunden til, at vi står, hvor vi gør i dag og får en uddannelse. Så selvfølgelig skal du vinde. Ingen tvivl. Tillykke med det. Vi laver den sygeste svendeprøve i 6 uger, mand. God sommer. Lykke med sejren, Nico.